I morgen skal du sætte dit kryds. Aftenens partilederrunde er vores sidste valgdebat inden, og dermed din sidste chance for at blive lidt klogere på, hvem der fortjener din stemme. Velkommen til valgets partilederrunde. Og velkommen til jer, partiledere fra 5 af de 6 partier. I dag skal vi primært samle op på den lange valgkamp, der har været, men vi vender selvfølgelig også til sidste døgns dramatiske begivenheder. Velkommen til. Inden vi når så langt, i morgen kommer vælgernes dom. Er I spændte, Anda Uldum? Helt klart. Altså lidt mørbank efter 2 lange måneder. Jeg har lige fået en tus i halsen. Jeg tror, du skal spørge de andre først. Så springer vi videre hurtigt over. Du har boet primært i en kuffert de sidste 2 måneder. Hvordan har det været? Det har været meget vigtigt for mig at komme ud og møde vælgerne i så mange byer og bygder som muligt i den her valgkamp. Det er utrolig vigtigt, at vi lytter til befolkningen, at vi inddrager, hvad det er for nogle ting, man mener i befolkningen, der er vigtigt at rette op på i det her land. Og der har jeg kunne høre, at man efterlyser helt klare bud på, hvordan vi kommer videre mere samlet. Man vil gerne udvikle vores land, man vil gerne finde nye indtægter, og der er folk altså klar til at samarbejde. Per Rosing, du har også været meget i vælten i denne her valgkamp. Hvordan har det været for dig? Det har været langtrukken og hårdt. For et lille og nystartet parti som vores har det været en drøj omgang, må jeg nok sige, men det har også været givetigt på mange måder. Det eneste, jeg kan ærge mig over, det er, at vi som et lille parti med de få midler, vi har haft til rådighed, ikke har haft mulighed for at nå ud til dem, vi gerne vil have nået ud til. Så det er et minus, men resten, det synes jeg har foregået rimelig godt. Jeg synes, atmosfæren har været rimelig godt. Altså, når jeg tænker på, hvordan de tidligere har været, så synes jeg, at der er sådan lidt mere... atmosfæren har været noget pænere, end det har været tidligere. Du deltager selvfølgelig her, fordi Hans Enoksen ikke er så stærk til dansk, så du har fået lov til at være med her. Det er jeg glad for. Kim Kielsen, ny formand for Siumut i nogle hektiske dage. Hvordan har det været at stå i spidsen her for en intens valgkamp med så kort varsel? Det har været både hårdt, men også spændende. Men jeg synes også, vi har kørt det ret godt på vej ud, komme ud til de forskellige steder, hvor vi har vælgere fra, kandidater fra hele kysten, også fra Qaanaaq til Tasiilaq. Og vi har nået ud til de steder, hvor vi gerne vil nå ud til. Men igen, det har været op ad bakke, men jeg vil sige, at vi er forhåbningsfulde, og jeg håber, at man får bredt samarbejde i Inatsisartut. Det er det, jeg synes, vi skal gå ind og kigge efter. Det er det vigtigste. Knud Christiansen, det samme for dig. Du nåede heller ikke at sidde i formandsstolen særlig længe, inden der blev udskrevet valg. Hvordan har det været for dig at stå i spidsen for Atassut i denne her omgang? Jo, det er rigtigt. Jeg havde faktisk kun 3 dage, knap 3 dage, inden det hele startede. Men det har været spændende, langtrukken, hårdt. Men jeg tror, vi havde været gode til at sprede rundt. Vi har været både i øst og vest og nordpå, så ud af de 31 kandidater, der er i Atassut, der var 26 ude at rejse og være dialog med befolkningen. Så jeg er meget tilfreds med det resultat, vi nåede med befolkningen. Og især er jeg utrolig stolt af vores unge kandidater, som har præsteret utrolig godt og være rigtig god dialog med befolkningen. Og så har du fået tusind ud af halsen, ja. Anda Uldum. Du skal selvfølgelig også have en ord med. Jamen, det har jo været 2 hårde måneder, og jeg vil også benytte lejligheden til at takke de andre partier for en god tone, selvom vi nok har været oppe i en spids et par gange, men jeg synes generelt set, så politikerne modnet sig i landet. Det er jeg meget, meget glad for. Og med hensyn til vores valgkamp, så tror jeg, at
næsten alle har bemærket den sammenhold, der er i demokraterne. Vi har mange nye gode kandidater, og meget ærlige kandidater, og jeg er meget, meget stolt af den indsats, alle har ydet i vores partier, og det kan også mærkes på meningsmålingerne heldigvis, så det er vi meget glade for og taknemmelige for. Godt, så er vi kommet lidt i gang, fordi så vender vi lige blikket mod, at i går kom det så frem, Kim Kielsen, at Siumuts og Atasuts første hele regnskabsår forvandler et forventet overskud i vores landskasse på 20 millioner til et underskud på knap 300 millioner. Hvordan kan I påstå, at I er et økonomisk ansvarligt parti? Det skal ikke kun påstås. Vi er et økonomisk ansvarligt parti. Vi har været inde og bekæmpe. Vi har gået ind og sagt, at vi vil have 174,2 millioner til arbejdsløshedsbekæmpelse. Og så er der nogle forskellige parametre, hvor man måske ikke har, fået indtjening de forskellige steder, hvor de skulle have været. Det kan vi også nævne. Men alt i alt, der vil jeg sige, vi har sat sig på at bekæmpe den arbejdsløshed, der er. Der er for mange arbejdsløse. Der har vi brugt de 174,2 millioner, som man har sagt fra Inatsisartuts side, vi vil gerne have, at de har pålagt sådan. Jeg har godt set, at kataloget med forklaringerne har været fremme, men det er jeres ansvar at styre indtægter og udgifter og sørge for, at det balancerer nogenlunde. 300 millioner i underskud er vel ikke rigtigt at styre noget? Men her, du kan jo gå ind og kigge på, hvis du bare tager makrelafgiften, den var man jo ikke enig i første omgang. Der vil man gerne ikke have, at man ikke skulle have noget. Hvis ikke vi har haft det, så har vi jo også mistet den. Vi har fået 78 millioner ind den vej, ud af ingenting. Det synes jeg, det er ret godt. Og igen, med arbejdsløshedsbekæmpelse. Vi har jo haft i den forrige valgperiode, der har det været stigende med arbejdsløshed og det hele. Ikke også? Men det er jo, som det bliver nævnt, der er forskellige tal. Ja, men den har stadigvæk været stødt stigende. Og det er det, som vi har været inde på at bekæmpe, fordi det er nu, vi skal gøre det. Og det er nu, væksten skal ind. Hvis vi skal have vækst, så bliver det vi nødt til at investere. Men det er vel nemt nok at bekæmpe en arbejdsløshed, hvis man bare bruger en masse penge, man ikke har? Vi har pengene. Det er derfor, vi har brugt. Det er bedre, end de bare ligger 300 millioner i underskud? Det er 300 millioner. Vi mangler 30 millioner for salg af huse, som vi har formentlig skulle sige, her kunne vi måske have haft nogle bedre tal. Der er nogle bedre tal, der kunne komme fra RAL. Der er nogle bedre tal, vi kunne have fået fra Nukissiorfit og det hele. Alle sådan nogle forskellige parametre medspillende og det hele. Og det løber jo så op 1, 2, 3. Men når året er omme, så tror jeg, maks vi har 200 millioner i underskud. Og igen, det er stadigvæk under BNP. Det er vel heller ikke særlig ansvarligt at komme ud med så bragende et underskud af det? Er det, hvis du går ind og kigger på BNP og det hele, det er der under de 2%, som det skal være, det og det hele. Så igen, vi har prøvet at sørge for, at vi skal få gang i beskæftigelse, og vi skal gang i noget. Fordi igen, hvis ikke vi kommer med nogle penge, så får vi jo ikke noget udvikling, vækst på den måde der. Sauls, vi har markeret. Jeg vil sige det meget klart. Det er dårlig regeringsførelse, det er dårlig budgetlægning. Vi sagde det allerede til finanslovsforhandlingerne sidste år i november, da vi så, hvor stor splittelse der var i Siumut om deres eget finanslovsforslag, da vi så, hvor meget de sminkede på tallene for at lukke nogle huller i finansloven, da vi så, at de ville indhente afgifter fra noget, vi faktisk ikke vidste, om vi ville få ind på den finanslov. Det er rigtig dårlig budgetlægning, og vi kan jo se i den budgetopfølgning, som nu er kommet ud, at den tager udgangspunkt i, hvordan tallene så ud i september, så vi kan jo regne med, at der kommer et større underskud, når året er slut. Det er dårlig regeringsførelse, og vi er nødt til at få rettet op på økonomien. Vi kan ikke blive ved med at tage udgangspunkt i vores egne små partier og sige, nu pynter vi lidt på tallene og siger, vi skal også møde dem, fordi de er sure. Vi er nødt til at være ansvarlige, og det er det, vi ikke har set med den her budgetlægning og den her finanslov. Og det er meget, meget tydeligt. Jeg undrer mig meget over, at Naalakkersuisut ikke tydeligere tager ansvaret og ser mere med alvor på, hvor stor et underskud det her det faktisk er, og hvor meget det kommer til at ramme alle i samfundet. Kim Kielsen, dårlig regeringsførelse. Det kan de jo sagtens stå og sige sådan. Vi kan jo også sætte bolden tilbage, ikke også? Dårlig regeringsførelse i det tidligere valgperiode med flere arbejdsløse, 30% stigning og alt. Ikke? Men igen, her og nu, faktum er, vi står i den situation, vi er nu. På verdensmarkedet og det hele, arbejde, beskæftigelse og det hele, det er gået ned over hele verden, har vi set. Og selvfølgelig vil vi også blive ramt heroppe. Men igen,
hvis ikke vi putter penge i nogle forskellige ting. Men hvis man lige kigger på det, hvis vi tager det her udlån væk, som er nogle penge, man låner ud med en vis idé om at få dem ind igen, og kigger alene på vores husholdningsbudget, drift- og anlægsudgifterne, som er vores indtægter og udgifter, så har der været overskud de sidste 4 år, i 2010, 11, 12 og 13. Og så kommer I til det første år, at Atassut og Siumut har magten og har et helt regeringsår, så er der lige pludselig et underskud på 300 millioner kroner. Men de sidste 3, 9, 10, 11, 12, 13, som du kan gå ind og sige, det er, arbejdsløsheden er steget. Hvis du ikke bekæmper den også, og bare har fine tal på bundlinjen, så er det jo godt nok for nogen. Men det synes vi ikke, fordi der er mange familier, der bliver ramt her. Vi vil hellere have gang i beskæftigelse og det hele. Men igen, vi har jo ressourcer i andre ressourcer. Vi skal ud og kigge efter, hvor kan vi få andre indtægter ind til vores husholdning, i stedet for at hente dem i hver enkelt bukselomme, som man gerne vil fra andre partier. Har Kim Kielsen en pointe her? Jeg synes, jeg vil lige pointere, altså samarbejde er noget, der skal være fremadrettet, og det er vi meget indstillet på. Men for at kunne nå dertil, skal man også analysere status quo, og status quo er, som du også selv kom ind på, ikke særlig pænt. Det her 300 millioner er ikke bare noget, der dukker op over en nat. Det er noget, der er foregået over en længere periode, at man undskylder sig med, at der har været en del rejseaktivitet. Den tager jeg ikke. Den tager jeg ikke for godt. Det kan ikke være meningen, at man undskylder sig med sådan nogle, med nogle undskyldninger på den måde, fordi den her arbejdsløshedsbekæmpelse, som Kim Kielsen nævner her, sker på baggrund af, at oppositionen med Inuit Ataqatigiit, Parti Inuit og os fra Parti Nalak kom med et beslutningsforslag, som så fik koalitioner op af stolene og fik lavet en slags modværgedagsorden, som resulterede med det der 174 millioner kroner. Om det er nok eller ej, skal jeg ikke diskutere her, men allerede dengang kunne man, hvis det er sådan, de har haft en rimelig god føling med økonomien, kunne fornemme, hvor det bare hen. Det her, det er ikke noget, der sker over en nat, så det her, det er virkelig dårlig økonomisk kontrol. Atassut, I har jo også været med som ansvarlige for den finanslov, der nu giver et dundrende underskud på 300 millioner kroner. Hvis det havde været en konto i Grønlandsbanken, så var den nok blevet spærret. Ja, men nu skal vi lige huske på forhistorien. Vi tog regeringen efter IA og Demokraterne, hvor alt byggeri langs kysten var på lavt plus. Den var nærmest stoppet. Folk var arbejdsløse. Fiskerne, de kunne ikke fiske. Så alt det her skal ses i sammenhæng, at vi er nået til nu. Derfor havde vi kun et halvt år til at kunne få den her proces i gang. Det har været tungt, hårdt, men vi har dog nået at træde byggeriet og få fiskeanlæggene åbne, få folk i arbejde. Og vi skal også huske på... 300 millioner i underskud, det er vælgernes penge, det er deres penge, I har brugt. Hvad tror du så Kæves og Benjamin siger til, at nu skal de ud og betale 300 millioner kroner ekstra? Jo, men vi skal jo huske på, at da vi overtog regeringen efter IA og Demokraterne, der var rigtig mange selvstændige gået konkurs, fordi der var ikke noget arbejde. Folk var ikke i arbejde. Det betyder også, der var ingen skatter. Der var færre skatter til landskassen. Så du synes faktisk, det er ansvarligt, det her? Det er ansvarligt at tage ansvar. Det har vi gjort. Og vi har gjort, som vi skulle gøre som et regering, netop at få gang i økonomien hurtigere. Men det har været en lang proces, hårdt, netop fordi den arv, vi overtog, har været utrolig hårdt og presset. Så den arv, vi overtog, det var utrolig hård og presset, Anda Uldum. Det var arven for jer. Har de en pointe her? Overhovedet slet ikke. Jeg synes, det er ansvarsfornægtelse, så det basker. Altså, kast bolden over til os. Vi skal nok tage ansvar, hvis man ikke vil tage den. Det er vi helt klar på. Men man skal også huske på, nu taler man om, at arbejdsløsheden steg. Ja, det må vi alle sammen erkende. Men der kommer også nogle nye beregningsmetoder under vores regeringstid,
hvor man medregnede bygderne med også. Altså det glemmer man også tit. Men jeg siger ikke, at de ikke har, de har gjort noget, men måden de har gjort tingene på, det synes jeg er sådan lidt underligt. Men med hensyn til byggeri, ja, nu taler Knud Christiansen meget om, hvad der skete for 5,5 år siden. Altså, jeg synes, man skal komme videre. For 5,5 år siden, da vi overtog magten, der lå der en regning på 500 millioner til Royal Greenland. Altså, nu skal vi til det igen. Jeg vil lige hurtigt sige, altså en bommert kan godt blive tilgivet, men hvis man gentager en bommert gang på gang, når man har en regeringsledelse, så er det dårlig regeringsledelse. Der vil jeg give Sara Olsvig fuldstændig ret. Altså, lad os bare kigge på, hvordan man har ført regering her. Det er fint. Vi skal selvfølgelig lige reagere på, det var partiet Naleraqs formand, der efterlod en regning på 0,5 milliard til sine efterfølgere. Hvis I nu ikke kommer til magten, så har jeres ledere været kendt for dundrende underskud også. Hvorfor skulle I være bedre? Forskellen er, at det er et aktieselskabs underskud, vi taler om her. Det er ikke landskassens underskud, men det fører til, at man som ejer blev nødt til at føre nogle likviditet ind i en virksomhed, der gik dårligt. Og der kan man jo klandre, ejerne for ikke har fulgt godt nok med, men det er noget, der skete for mange år siden, og det er uden for dengang jeg var. Altså, jeg er lige kommet tilbage inden for politik efter en pause på godt 5 år. Så, vi skal også videre her. Sara Olsvig har markeret, og så jeg vil bare sige, altså, det er rigtigt nok, hvad du siger, at da Hans Enoksen var formand for Naalakkersuisut, der var der altså også kæmpe store underskud, og det var først i 2010, 11, 12 og 13, der kom overskud igen. De store underskud var der dengang, da vi tog over, og vi vendte dem til overskud. Vi vendte også økonomien i selvstyreejede aktieselskaber. Alle fik et overskud, undtagen garveriet i Sydgrønland, sælskindene, som har været svære at sælge, men det salg gik så også opad, mens vi stadigvæk var Naalakkersuisut. Så altså at sige, at et underskud stammer fra vores tid, det er fuldstændig, som bliver sagt her, ansvarsforflygtigelse. Og der savner jeg rigtig meget, at Naalakkersuisut vedkender sig det ansvar. Vedkender sig, at vi er i en meget alvorlig økonomisk situation. Man kan ikke bare stå og sige, at det hele nok skal gå, når vi har et stort underskud. Det kommer til at ramme rigtig mange mennesker i vores land. Kim Kiesen. Vi står ude for udfordringer. Det er vi bekendt med. Vi har underskud. Det er vi også bekendt med. Vi har arbejdsløshed i et stort skala. Det er vi også bekendt med. Vi har et uddannelsesniveau, der er lavt end alle mulige andre lande, vi plejer at sammenligne os med. Det er vi også bekendt med. Boligmangel er vi bekendt med. Men igen, vi har taget masser af skridt i den rigtige retning. Igen, det er på tide, at vi alle sammen står sammen og så får i gang i løse de forskellige hjul. Og igen, at vi begynder at hive noget mere levende ressourcer op af det hav. Det er en kæmpe bankbog, vi står med. Og det er der, hvor vi skal ind og finde tilbage til, ja. Hvis vi prøver at samle lidt op på den valgkamp, der er blevet ført, og starter med jer fra Naleraq, så har I kørt meget på frit fiskeri. I har kørt på grusbaner i stedet for lufthavne. I har kørt på et stærkt nationalt kort med ikke at snakke dansk fra talerstolen, og bygderne har også været i centrum. Samler det jeres valgkamp meget godt op? Udover det, så er der også Reformkommissionen, som vi også har talt meget om at reformere hele vores system. Så sådan hvis det er, man skal forkorte det på den måde, så er det nok rimelig passende. Synes I lykkedes med jeres budskaber? Jamen, det får vi se i morgen aften, når vælgerne er blevet talt op. En af de ting, som med hensyn til sproget vil jeg lige tilføje, altså det er et oplæg til en debat, vi har talt om, fordi det her er en af emnerne, som udover hashmisbrug og alt det der, er kommet op for hver eneste gang. Altså så længe jeg kan huske tilbage, har vi taget disse emner op, og der er bare ikke sket en dyt. Og jeg synes, det er på tide, at vi skylder vores samfund, at vi tager den debat færdig og kommer videre, sådan så vi i det mindste har et problem mindre at tale om. Skylder vi at tage den debat, Knud Christiansen? Jo, altså, vi har fokuseret på byggeri. Ja, hvis du nu lige tager Hans, og skylder vi en debat om dansk fra talerstolen og ligesom komme videre? Skylder befolkningen en debat
om at tale dansk på talerstolen, som Naleraq her plæderer for? Tale dansk? Ja, at vi ikke skal have lov til at tale dansk på talerstolen længere. Nu skal vi også lige tilbage til historie, fordi det er utrolig vigtigt. Det var netop der, vi havde fra det 17 et medlem i Landstinget, jeg tror det var helt tilbage i 99, en eneste dansktalende. Og der var IA utrolig hårdt mod det 17 og det øvrige. Så jeg tror ikke, at vi skal bremse nogen som helst, eller lukke nogen som helst ude. I har tidligere været meget for det her med at lukke dansk ude. Hvad siger I til Naleraqs melding om at tage en debat om det her? Det er vigtigt, at vi altid debatterer sprog, og det var også meningen dengang IA tog det op for mange år siden. Jeg vil sige, som formand for Inuit Ataqatigiit, det er vigtigt, at vi giver plads til de mennesker, der taler et andet sprog end grønlandsk i vores land. Det er meget, meget vigtigt, at vi udstråler, at vi har rummelighed i vores land. Hvis de føler sig trygge, så er det også meget nemmere for dem at lære grønlandsk. Selvfølgelig har vi et mål om, at så mange som muligt i det her land lærer grønlandsk og taler grønlandsk. Men vi opnår det ikke, hvis man står og klandrer folk hele tiden, for at de taler et andet sprog. Og det er det, vi skal ud over. Desværre ser vi jo gang på gang, når Siumut tager den debat op, når Parti Inuit har taget den debat op, og også når Naleraq tager den op, at den bliver taget op med en løftet pegefinger om, at man ikke er god nok, hvis man ikke taler grønlandsk. Det skal vi væk fra. Vi skal have plads til alle, sådan så vi også giver gode forudsætninger for, at alle kan lære vores sprog. Kim Kielsen? Jeg synes, det er utroligt vigtigt, at vi tager de forskellige diskussioner om sprog og det hele. Men igen, vi har jo også mange, hvor der kun er enkeltsproget, både den danske og den grønlandske side. Og igen, hvis de kan bidrage med et godt input til vores samfund, så skal de have lov til at stå over på talerstolen. Men samtidig så er det også vigtigt, at vi giver dem rammerne for at kunne lære grønlandsk heroppe igen. Og jeg vil ikke stå og pege fingre i, som der står og råber og skriger før i tiden om, at der er ikke nogen, der skal tale grønlandsk fra talerstolen. Ikke? Dansk. Eller dansk fra talerstolen på den måde. Ikke? Det vil jeg sige sådan. Men jeg synes, vi skal lade være med at diskutere sådan. Vi skal diskutere politisk mål. Er det sådan, vi skal have i fremtiden? Hvordan skal vi tale det? Grønlandsk, det er hovedsprog i Grønland. Altså, det er en debat, vi bør tage. Det er jeg helt enig i. Vi er jo om nogen, der har haft rigtig mange dansktalende, men vi har også været meget heldige med at have en tidligere formand, som lærte sproget i løbet af få år. Han talte det meget kluntet i starten, men til sidst så havde han tilegnet sig sproget så meget, at der ikke var nogen, der var i tvivl om, hvad han sagde. Men der vil jeg så også sige... Så ja eller nej? Ja, om man skal udelukke dansk? Nej, jeg synes, vi skal være mangfoldige. Altså, vi har så mange dansktalende grønlændere, altså at skulle udelukke dem på grund af, at de ikke har tilegnet sig sproget, det synes jeg ikke er tiden nu. Altså, så stopper vi lige den der, og så går vi lige tilbage til jer, fordi Hans Enoksen vil tage ud af Siumut primært som et opgør eller en fravælgelse af Aleqa Hammond. Nu er Aleqa væk fra Siumut. Hvad skal vi overhovedet bruge et selvstændigt Naleraq til? Der er en del store markante forskelle på de Siumut. Tre mest konkrete. Altså, vi kæmper meget for det mindre bemidlede, og vores... Det tror jeg også, Siumut siger, de gør. Ja, indtil videre har vi ikke set meget til det, fordi det her, det er ikke noget nyt. Det er noget, der har været undervejs igennem mange, mange år. Og hvis det er sådan, det er vildt, at vi har gjort noget ved det, så har det gjort det for lang tid siden, og det har det så ikke gjort. Vores folkeafstemning til uran er også et væsentligt punkt, som som også adskiller os fra meget fra Men der var Hans Enoksen ude i dag og slå en stor pæl igennem, at der kommer ikke nogen folkeafstemning. Hans Enoksen var den eneste i gruppen, der stemte imod ophævelse af nul-tolerancen. Så det her, det passer ikke. Det er en direkte løgn. Vi fastholder vores politik omkring det her. Der skal være folkeafstemning, og det står jeg fast. Og en tredje ting, hvad kunne det være? Grusbaner, for at tage endnu et andet eksempel på, hvordan overledes vi skal lave en infrastruktur, som er mere til hele folket, ikke kun til eliten. Det er fint. Saulsvig, IA har bygget en kampagne på at genskabe tillid
økonomiske reformer og ansvarlighed. I tror ikke på de store offentlige investeringer og udgifter lige nu. Det var cirka det samme budskab, som vi tabte sidste valg på. Hvorfor har I ikke lært af lektien? Vi har også for eksempel et meget klart mål om, at vi skal stå sammen og arbejde sammen om at skabe en vækststrategi her i landet. Her rækker vi hånden ud til erhvervslivet, til arbejdstager- og arbejdsgiverorganisationerne. Lad os samarbejde om at lave en klar vækstplan for de væksterhverv, vi har inden for fiskeri, råstoffer, turisme, vandkraft, alt muligt, vi kan udvikle, hvis ellers vi kan finde ud af at sætte os ned og snakke om, hvordan vi skal gøre det. Det, der har været vigtigt i den her valgkamp, og det ser vi jo også med den budgetopfølgning, der er kommet frem nu, det er at være realistiske. Det er ikke nok at stå og sige flotte ord og love til højre og venstre. Det er simpelthen ikke nok i dag at skulle love en hel masse ting, når vores økonomi ser ud, som den gør. I den her valgkamp med alle kort på hånden. Siumut var indblandet i nogle skandaler, og alt lå til, at I bare kunne væde igennem den her valgkamp og tage en sikker sejr. Alligevel viser de seneste meningsmålinger, at det lykkedes jer at lave et straffespark til et selvmål. Befolkningen har vel sagt til jer, at vi er faktisk ikke interesseret i, at I sætter jer på magten. Lad os nu se, hvordan valgresultatet ser ud i morgen. Der har jo ikke været valg endnu, og jeg vil sige det meget klart. Et af vores store krav til forhandlingerne efter det her valg, som vi jo selvfølgelig står i spidsen for, det er, at der skal være ordentlig og redelig regeringsførelse. Man skal kunne have styr på økonomien. Man skal ikke ud i det, som vi ser i dag, hvor vi er på en katastrofekurs i forhold til vores økonomi. Det er ikke godt nok. Det skal gøres meget bedre. Meningsmålingerne er jo bare gået nedad fra jer. Jo mere I har fortalt om, hvad det er for en vej, I gerne vil have Grønland, jo flere har valgt jer fra. Så et eller andet sted... Lad os nu se, hvordan valgresultatet ser ud i morgen. Der er ikke noget, der er slut før vi står i morgen aften kl. 8, og valgstederne er lukkede. Det er utrolig vigtigt, at vi holder fast i, at vi er nødt til at være realistiske. Folk skal tænke sig rigtig godt om, inden de sætter det kryds i morgen. Fordi det er landets økonomi, det er hver eneste borger, pensionist, enlige forældre, alle i det her land, som kommer til at blive ramt, hvis ikke vi bliver meget, meget bedre til at rette op på økonomien. Og det har vi ikke set fra de siddende naalakkersuisut. Kim Kielsen. Jeg skal lige pointere lidt forskelligheder på. Ja, det vender vi tilbage til. Lad os lige holde fast i EA nu. Så tænker jeg lige at kunne spørge jer om, er det ikke en valgkamp, der endnu en gang taler for meget til hjernen? I får ikke talt til folks hjerter. Folk vil ikke det budskab, I kommer med. Jeg har talt med rigtig mange mennesker langs hele kysten. Jeg har været tæt på befolkningen i den her valgkamp. Vi har været rundt og snakket, vores kandidater har været ude og snakke med folk. Jeg er sikker på, at folk derude kan mærke, hvor meget vi brænder for at udvikle det her land. Hvor meget vi brænder for at hjælpe dem, der har det aller værst. Hvor meget vi brænder for, at alle her i landet får en bedre tilværelse. Det er det, vi skal arbejde med. Og det kan jeg jo høre, andre partier også vil. Men de kommer ikke med konkrete bud på, hvordan vi skal rette op på økonomien. Det går jo kun nedad i den her periode. Det vil vi lave om på. Kim Kielsen, så... Ja, her. Først med hensyn til partiet Naleraq, de siger, at vi er de forskelligheder og det hele. Men vi har jo haft jeres formand i 7 år som formand. Han har haft mulighed for at rette op på de forskellige ting. Igen, det vil jeg sige sådan. Og der har vi stået bag ham. Og der er jeg fuldstændig medansvarlig i den politik, som der har kørt dengang. Og det tager jeg på mig. Og jeg har været medansvarlig siden 2005 med de forskellige gode og dårlige beslutninger, der er taget her i samfundet. Det tager jeg på mine skuldre. Dem flygter jeg ikke fra. Så vil du sige, at Hans Enoksen er kendt ugyldig som leder, eller vil du sige, at Hans Enoksen burde komme tilbage i folden hos dig? Jeg vil sige til ham, han har selv lavet et nyt parti og det hele. Men igen, det vigtigste for os, det er, lad os få noget samarbejde i gang med at lave de forskellige tiltag rundt omkring på kysten. Anda, han er kommet med flere forskellige forslag, vandprojekter og det hele. Ja, gode projekter. Lad os komme gang i dem. Fiskepolitikken og det hele. Lad os få hæve noget mere økonomi op af det hav, og få noget mere... Økonomien vender vi lige tilbage til. Forædling og det hele. Men igen, med god regeringsførelse og det hele, ja, kan man sagtens pege fingre af, det har kørt dårligt, det har kørt godt og det hele. Du kan altid sætte nogle fingre på hvilken som helst regeringsleder, der har siddet der. Og igen, der vil det også komme i fremtiden, at du skal gøre det. Men igen, os der sidder bagved, vi er også medansvarlige i hele Inatsisartut. Har han ikke en pointe her? Hans Enoksen har haft sin chance. Han har været formand for naalakkersuisut. Det løste han måske ikke så mange problemer ved. Har han ikke haft sin chance?
Jamen, jeg har også været medlem af partiet, og jeg kender godt, hvordan man arbejder ind i et parti. Altså, jeg kan gå ned i detaljer, og jeg meldte mig ud af partiet for 3,5 år siden. Meget stille og roligt, uden at lave for mange raballer og alt det der. Altså, vi er et nyt parti, vi har et nyt partiprogram, og det er det, vi går efter. Så han skal have en chance til jeres formand til at prøve endnu en gang? Altså, vi er klar til at indgå samarbejde med alle. Altså, vi er åbne over for alt og alle, og jeg synes også, at vi er langt mere troværdige, fordi vi er et nyt parti. Sara Olsvig. Jamen, jeg er nødt til at sige her, at der er jo ingen af de andre partier, som siger meget klart det, vi siger i dag. Vi kræver, at man vil god regeringsførelse. Det er ikke bare noget, man skal sige, fordi det lyder pænt, som jeg synes, Kim Kielsen gør. Vi har set de seneste 1,5 år, hvor mange ting, der er gået galt. Hvor mange ansættelser og fyringer, der har været. Hvor mange gange vi har set, at man ikke har kunnet styre økonomien, når man går ud og laver det ene budget efter det andet, som ikke hænger sammen Kim i Kielsen, forhandlingerne. det får du lov til lige at svare på. Det synes jeg også. Vi kan også gå ind og kigge på den tidligere regering, hvor mange mistillidsvotum man har opsendt til de forskellige ting. Men igen, det er ikke den vej. Vi kan blive ved med at kigge tilbage hele tiden. Vi skal lære det, der er sket i går, og så kigge fremad. Vi vil gerne have mere vækst i økonomien. Vi vil gerne have mere uddannelse. Hvad har du lært af det, der skete i går? Hvad jeg har lært af det, der er sket i går, det er ikke kun i går, det har lært mig noget. Vi lærer noget hver eneste dag. Men igen, her, det er, hvad kalder man... Et konkret eksempel. Hvad kan du hive ud af det, der kom frem i går? Metal og det hele. Det, jeg kan sige, vi har ikke brugt mere. Vi har ikke haft noget overforbrug. Det har vi ikke. Men igen, budgetterne og det hele, vi skal gå ind og kigge på, hvordan og hvorledes kan vi gå ind og sige, hvornår kan vi ramme mere nøjagtigt. Det er måske den måde, vi skal gå ind med boliger. Får vi solgt 100 boliger i år, eller får vi kun solgt 70? Det er jo helt op til, hvordan verdensøkonomi og det hele, og hvem der vil låne penge, og hvad vi har at arbejde. Ander Uldum, hurtig kommentar. Der er flere ting, jeg gerne vil påpege. Sara Olsvig siger, at de andre partier ikke har haft nogle konkrete bud på tiltag. Ved Gud, vi har. Altså, vi er faktisk det eneste parti, der har været ude at sige, hvordan vi kan skabe økonomisk vækst i det her land. Hvis der er nogen, der har været ukonkret, så vil jeg gerne sende den tilbage. Men ja, vi har en udfordring. Den her regering efterlader en regning på 5.000 kroner per borger. Altså, hver borger i Grønland skal betale 5.000 for den her regning, de efterlader. Og det er bare ikke godt nok. Det er dårligt. Det er alt for dårligt. Og med hensyn til at tale til hjerter, ja, altså, vi tror på, at befolkningen her er meget, meget kloge og dygtige. Så vi taler til deres hjerner. Altså, så må de reagere med deres hjerter. Knud Christiansen? Ja, jeg hører lige, at vi fra vi snakker til mennesket. Det er det. Mennesket er i centrum. Så, men jeg vil lige tilbage til de andre. Nu har vi været meget rundt omkring, men vi har fra det slut koncentreret os om det sprede byggeriet. Det er utroligt vigtigt. Vi har set økonomien og praktikpladser og kommuner, det hele i en sammenhæng. Ja. Det er netop det, der får det til at hænge sammen, altså hele landet. Om du bor oppe i Ranach eller i Softok. Så lad os hurtigt kigge på jeres valgkamp indtil videre. I vil gerne give fri skat det første år på nystartede virksomheder, men generelt har I stået for en videreførelse af det regeringsgrundlag, som I lagde sammen med Siumut. Synes du, at I er sluppet godt for det? Jeg mener ikke, at vi generelt har videreført den, fordi vi har sagt, at vores timer her i valget, det er et samlet land. Det betyder også, at vi har mennesket i centrum. Og det betyder også, at vi skal netop ud til befolkningen. Vi skal i gang med byggeriet. Der skal være flere praktikpladser, og det skal være mere, altså incitamenter til at starte et nyt virksomhed skal være der. Og vi siger derfor, at 1 år skattefri, det skal være den incitament, der skal få folk til at starte deres egen virksomhed. Og så har vi sagt, at i et familie, det er netop vi har fokuseret på.
familierne. Vi skal få dem i arbejde, og netop dem skal også have et hjem. Der skal være flere hjem, og dermed der har vi sagt, at vi vil gerne have rentefradrag. Et forlig omkring rentefradrag i 30 år. Den kaster vi til de andre, således vi kan få flere Per Rosing, familier i deres eget hjem. Du har markeret. Ja, altså jeg synes, der er en del retorik inden for det her i den valgkamp. Der har været virkelig meget retorik, må jeg sige, og jeg synes, vi i stedet for at gå efter bolden, tit går efter manden. Vi har en masse problemer, lad os smide problemerne på et bord, i stedet for at sige, at det er Siumuts skyld, eller Inuit Ataqatigiits skyld, at problemet er opstået. Samarbejde lover jeg, at vi vender tilbage til lige om lidt. En hurtig kommentar fra dig. Jeg vil bare sige, den med at fritage virksomheder for skat det første år, det er et stort set gratis løfte. Der er ikke særlig mange små og mellemstore virksomheder, der har overskud det første år. Så det synes jeg er et lidt gratis løfte at give i den her valgkamp. Lad os nu hellere se på, hvordan vi kan sikre os, at det kommer til at gå reelt bedre for de små og mellemstore virksomheder. Og der er det, vi siger, lad os kigge på de her afskrivningsregler. Der kan vi lette det særligt for de små og mellemstore virksomheder. Og lad os gå ind og sikre, at administrationen og det administrative system omkring det at have små og mellemstore virksomheder er meget smidigere, end det er i dag. Der er en masse lyst og vilje til at udvikle ude i de mange byer og bygder, som jeg for eksempel har været rundt i den her valgkamp. Der er folk, der rigtig gerne vil udvikle turismen, der vil udvikle fiskeriet, som vil udvikle og bruge nye former for energi. Knud Christiansen, en hurtig kommentar til, at det er måske en gratis budskab at komme med. Nej, slet ikke. Det er en investering. Så kan vi få flere virksomheder, der kan bedre meget mere end... Men så også vi har vel ret i, at de fleste virksomheder har jo ikke rigtig noget overskud det første år. Os og Inuit Ataqatigiit en liberalistisk tankegang og en socialistisk tilgang. Ikke? Det er forskellen, der ligesom fremkommer her. Okay. Demokraterne, tager vi lige og vender blikket mod jer. I har gået meget til valg på økonomiske reformer, nedsættelse af selskabsskat, bedre afskrivningsregler. Noget ser ud som om, at I i hvert fald er lykkedes med noget af det. Det vil jeg erkende. Altså, vi har en masse nye kandidater, som har ført en god valgkamp, vil jeg sige, og benytte lejligheden til at sige tak til dem. Vi har fokuseret på realisme, ansvarlighed, økonomi. Altså, vores største udfordring lige nu er økonomien. Det er det største hurdle, vi har lige nu. Næst efter der kommer jo samarbejdsproblemerne, der er partierne imellem. Og der vil vi gerne være med og skabe broer. Altså, de broer, der har været, de er simpelthen, man kan ikke se dem. Vi taler alle sammen om at samarbejde, men det bliver spændende at se, hvem der kan give sig fra deres grundlæggende partiprogrammer. Og det glæder mig til at indgå i en dialog med. Inden vi lader de andre reagere på det, så vil jeg godt lige holde fast i Siumut og jeres valgkamp, som har bygget meget på flere investeringer, lufthavne, bedre levevilkår, mange offentlige investeringer. Synes du, I er kommet igennem med det budskab? Jeg synes, vi er kommet ud af med vores budskab. Og igen, vi kan ikke spare os ud af arbejdsløshed. Vi kan ikke spare os ud af vækst. Vi skal have vækst heroppe. Hvis ikke vi får vækst, hvis ikke vi får gang i de forskellige vækstsøjler, som vi har hele tiden, inden for fiskeriet, inden for turismen, inden for råstof, så kommer vi ikke nogen vej. Så bliver det først ned ad bakke. Det er behov for, at vi kommer i gang nu. Det skal have været i gang i forgårs måske. Vi skal bare fremad nu. Det er den eneste måde, vi kan handle på. Og igen, her, vi kan diskutere med selskabsskat. Ja, der er jeg også enig med andre. Der er muligheder for at få nogle flere kroner ind udefra. Og igen, som jeg hele tiden har påpeget, vi skal have øget forædling. Vi skal øge vores kvoter, og det hele inden for fiskeriet. Vi skal sørge for igen at anvende også fiskeressourcerne fuldt ud. Alle sådan nogle forskellige ting skal vi gå ind på. Og igen, vi skal have bekæmpe arbejdsløsheden endnu mere, end vi har gjort nu.
Vi skal videre. Altså arbejdsløshedsbekæmpelsen, som Kim Kielsen snakker om, de 174,2 millioner, de kom jo ikke på dagsordenen, hvis ikke det havde været os fra oppositionen, som havde sat det på dagsordenen på forårssamlingen. Det vil jeg lige sige meget klart. Og så vil jeg sige, lad os nu lave en vækststrategi. Lad os nu samarbejde med dem, der ved noget om det i erhvervet, og lave en vækststrategi. I forhold til samarbejde politisk, så vil vi ikke gøre, som Siumut gjorde efter sidste valg, og levere en liste over ting, man ved, man ikke kan mødes på. Vi har leveret en liste over ting, som vi ved, man mindst kan mødes på, og så lad os udbygge samarbejdet derfra. Vi har jo også sendt den til alle de andre partiledere. Jeg har sendt den direkte til de andre partiledere og sagt, lad os se, om vi kan mødes mindst om det her, og så bygge det op derfra. Jeg vil sige, at hvis man skal være god til regeringsførelse, så skal man være god til at lytte til sine modparter. Og det er det, vi ikke har set med den her regering. Sidste år, da vi forhandlede finanslov, lyttede I ikke til os, da vi sagde, at makrelafgifter ikke kommer til at være helt sikre til en finanslov. Derfor skal man ikke budgettere med dem, sådan så man får et underskud, hvis de ikke kommer ind. At vi skulle være forsigtige med det med boligsalg, for det vil heller ikke give det samme ind. Lov til at reagere på? Ja, selvfølgelig. Men det er også nemt nok at sige, vi satte en kvote på 100.000 tons makrel. Vi fik 78 millioner ind, hvor man ikke ønskede at få noget ind tidligere. Der kan vi gå ind og sige, at vi har fået 78 millioner mere ind end andre, som ikke har tænkt på det. Med de 174 millioner kan vi stå og diskutere, hvem kom med forslaget først, hvem gjorde dit og dat. Ja, men det er os, der førte det ud i livet, og vi kørte det videre. Vi er i gang med arbejdsløshedsbekæmpelse. Hvorfor skal vi blive ved med at diskutere om dem? Det er folk, vi taler om. Det er folk, vi vil arbejde for. Vi skal sætte rammerne som politikere og så sige, nu går vi altså den her vej. Kom i gang. Få i gang med nogle uddannelser. Vi skal videre. Andreas vi skal have boligreform også. Jamen, at man ville have gjort makrelfiskeriet afgiftsfrit, det vil jeg afvise. Altså, vi var ude og sige, at den måde, man satte afgifterne på, det var jo tårnhøje i starten. Altså, vi prøvede at mødes omkring, hvor høje de skulle være, men til stadighed, da det blev vedtaget, der synes vi stadig, det ikke var en et realistisk bud på det. Så det er der, vi ikke har kunnet mødes, og det er der, dialogen skulle have været bedre fra jeres side. Per Rosing, Naleraq. Jeg synes, altså en ting er helt sikkert, det bliver en lang og sej træk, det her. Det kommer til at koste virkelig blod, sved og tårer, ligesom Winston Churchill sagde under 2. verdenskrig. For at komme ud af den her krise, der blev vi nødt til at kæmpe alle sammen, uden undtagelse. Inden vi kommer til en nærmere diskussion af samarbejde og samarbejdsmuligheder, så kunne jeg godt lige tænke at spørge hurtigt. Det er jo ikke kun økonomien, der bløder, det gør befolkningen også. Der er de sidste par års udvikling, både med kontroversielle politiske beslutninger og trækken og en uforsonlig retorik partierne imellem, har skabt dybe kløfter i befolkningen. Det bliver noget af det, at I kommer til at sidde og skulle samle landet igen. Man kan jo starte herover. Et samlet land, et samlet folk blev vel til et splittet land, et splittet folk. Hvad kan I gøre anderledes? Altså, jeg tror, vi kan gøre, det er netop det tema, vi har kørt her i den her valgkamp. Vi skal samle hele landet og alle menneskerne her i landet. Netop, når hvordan vi skal samle dem, det er, at vi skal skrive byggeriet, vi skal få folk i arbejde, vi skal give de hjem, handicappede, bofællesskaber, så samhørigheden skal være igen hos folkene. Så det betyder, at vi skal se det som et sammenhæng. Det er det, der er så vigtigt, at vi også samarbejder ind i salen. Netop det retorikken. Så det var det, I selv glemte her, da I sad i regeringen nu her? Det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Altså, oppositionen havde haft alle mulighederne. Altså, vi fra det 17, vi har været, i alle de gange, vi har siddet i Tingen siden 79, der har været utrolig dygtige netop på et samarbejde, uanset hvilket forslag, om det kom fra en IA Siumut. Så det er netop det kan lære noget Kim af Kielsen, fra os. hvordan får vi samlet Grønland med nogle fælles mål og en fælles vej fremad? Vi skal tale sammen i tinget. Det skal ikke være meningen, at hver eneste parti ikke tør give slip på deres bannerførerflag hele tiden. Det er det, der har været et stort problem siden 2005.
havde vi prøvet at lave sociale reformer, vi har lavet aldersrentereformer, vi har prøvet at lave boligreformer. Men hver eneste gang, når der er et parti, der står med et flag, med et godt formål og det hele, så skal det alt kød graves af, så der kun er en knogle tilbage, og det er den, man så stemmer om. Og det er lidt synd. Jeg synes, det lyder meget hult, at det kommer fra Kim Kielsen nu, hvor vi har haft 1,5 år, hvor man ikke har taget imod ønsket om samarbejde fra oppositionen. Vi har jo set det gang på gang på gang. Man kan faktisk godt vælge at indkalde til forhandlinger, før man fremlægger et finanslovsforslag. Man kan faktisk godt vælge at indkalde til forhandlinger om førtidspension, om uranbeslutning og om alt muligt andet. Og det er jo det, vi har set ikke er sket. Det er ikke god regeringsførelse. Kim Kielsen, jeg har selv spillet en aktiv rolle i at splitte det her land. Igen, du har jo gået ind, hvis du tager en uranbeslutning og det hele. Det er, hvis man ikke får sin vilje i salen, så er det op til befolkningen, man skal ud og spørge befolkningen bagefter. Så kan vi gå ind og kigge på kommunesammenlægningen. Den har flere procent en sammenlægning, en uranafstemning af det hele. Skal vi så ikke tage den diskussion først, inden vi skal tage uran først? Hvad er det for noget, vi skal gå ind? Men det er jo ikke et spørgsmål om beslutningen var rigtig eller forkert her, men et spørgsmål om, at den splittede befolkningen. Hvad kan vi gøre for at undgå det? Her igen, vi kan jo selvfølgelig lave alt muligt hele tiden, prøve for at undgå at gøre noget. Men hvornår er en befolkning splittet? Når den er 90% og 10% eller 50, 40, 10, der ikke ved. Hvordan og hvorledes skal vi gå ind og sige, hvornår de er splittet? Det er samme, hvornår er der et flertal i befolkningen. Vi skal respektere de demokratiske spilleregler, og der er ikke nogen, der har sagt ja til uran den dag i dag. Vi har sagt, at vi har ophævet principbeslutning. Hvordan kan vi samle Grønland igen? Jeg mener, at Siumut har sagt ja til uran. Altså, det synes jeg, det skal vi gøre klart. Jeg ved, at vi også er blevet klandret for at være ja-siger, men jeg synes, vi er midt imellem både IA og... Nu handler det ikke om uran, jeg bliver nødt til at kommentere på det. Jeg vil gerne foreslå, at man undersøger uranpunktet til bunds. Altså, fordi politikere, hver gang vi skal diskutere uran, så er vi lige pludselig uranprofessor hele bundet, og det er bare ikke godt nok. Splittelsen er i, at befolkningen er forvirret. De skal have nogle informationer, nogle uvildige informationer. Alt skal gøres transparent. Befolkningen skal inddrages. Men jeg vil gerne sige, at for at samle befolkningen, der vil jeg gerne sige, brug fornuften. Den har ikke været der de sidste 1,5 år, desværre. Det har sejlet. Per Rosing, en kommentar til at samle landet? Ja, jeg vil lige kommentere det der med folkeafstemning eller ej. Altså, jeg kan da huske, ved sidste valgkamp, der var Siumut stor fortaler for, at man skulle tage befolkningen med i samråd med hensyn til sådan nogle store, vigtige beslutninger. Og det er uanset om det er uran eller sprog for den sags skyld, eller andre ting. En ting skal vi huske med hensyn til at samle folket, det er, du sagde det faktisk lidt omvendt, altså det er jo, det politiske billede er jo et spejlbillede af samfundet. Så der vil jeg gerne tilbage igen til, at det bliver en lang og sej og hård træk. Vi bliver nødt til at have gået igennem en selvrensagelse i samfundet, for at vi kan have det rigtige, i gåseøjne måske, billede af samfundet i politikerne. Det er utrolig vigtigt, fordi hvis det er sådan, samfundet er sådan der, så bliver vi nødt til at have produkter af samfundet i det politiske liv, der kommer med skandaler efter det ene og det andet. Så det er utrolig vigtigt, at selvrensagelsen skal være der. Kim Kielsen, I har snakket meget om at samarbejde om brede forlig, og I er klar til det her. Hvor reelt er det ønske om at skabe nogle brede forlig? Jeg er ny formand for Siumut. Jeg er en anden person. Jeg står med hænderne ude. Jeg er klar til samarbejde. Og det håber jeg også, de andre partier, de er. Hvordan kan man sikre, at det her ikke bare bliver ved tomme ord i en valgkamp, men det faktisk ryger med ind i arbejdet i Inatsisartut efterfølgende? Det skal man vise med handling, og det har vi jo ikke set, heller ikke fra Kim Kielsen. Han har også været medansvarlig som naalakkersuisoq. Han har også stået og sagt, at befolkningen skulle inddrages for eksempel i forhold til uran, og det er jo ikke sket. Så det skal altså handling bag, det er ikke nok bare at stå det. Kim Kielsen, hvor kan du se et konkret samarbejde med for eksempel IA eller nogle af de andre? Der er mange punkter, vi kan samarbejde om. De sociale områder, boligområdet, andre områder kan vi også samarbejde om. Kunne vi finde et kompromis omkring uran? Og hvor skulle det være? Vi kunne gå ind og sige, at vi vil gerne have
grænseværdierne, ligesom der er i EU og Canada og USA og sådan noget. Det Kunne I møde som en folkeafstemning? Hvad? Kunne I møde som en folkeafstemning? Vi har sagt nej fra Siumuts side nu. Okay. Det så. Hvor kunne jeres kompromis omkring Vores uran ligge? kompromisforslag er netop en folkeafstemning. Lad os nu Men høre kunne I ikke, befolkningen. hvad med en øvre grænse? Vi havde jo en øvre grænse før, og vi har sagt 60 ppm, som den var. Det var en fin øvre grænse, som vi havde, før nultolerancen blev ophævet. At Siumut nu snakker om en ny øvre grænse, det er jo netop den ustabilitet, som de siger, det vil være at spørge befolkningen. Men det her viser så lad os vel hellere meget få en stabil tydeligt. beslutning ved at spørge befolkningen først. Det her viser vel meget tydeligt, at der stadigvæk er langt til et reelt samarbejde, de to Vi vil lytte til en store partier mellem. folkeafstemning. Det er jo et spørgsmål, om Siumut vil gøre det. Ante Uldum? Det er der, hvor vi andre kan spille ind. Altså, hvis de to store partier ikke kan enes, så må vi jo spille ind og komme med et bud på, lad os dog undersøge det til bunds. Vi behøver ikke nogen slængerkurser og beskyldninger af det ene og det andet. Lad os undersøge det og inddrage befolkningen. Og så tager vi stilling bagefter, når vi er blevet kloge på det. Med jeres valgkamp om at sætte tæring efter næring, økonomiske reformer, så er det vel realistisk set også svært at se jer i et regeringssamarbejde med Siumut, er det ikke? Jeg ved ikke, om man kan sige, at det er urealistisk. Altså, vi er åbne over for et hvert samarbejde med alle partier. Vi lukker ingen døre. Adasut, har I ikke lagt jer helt op af et samarbejde, fortsat samarbejde med Siumut? I er jo i gang med at videreføre den samme politik i stor stil. Altså, vi har sagt, vi kan sagtens samarbejde med alle. Det er op til dem. Vi har sagt, at vi vil sprede byggeriet, som vi er i gang nu. Det er utrolig vigtigt for landets økonomi, at det skal være i gang hele tiden, så vi får nye praktikpladser, nye lærlinge, nye bygninger. Og med hensyn til, som også er meget væsentligt for Adasut, det er, at deling af Qasigiit Kommune, som vi er bannerfører for. Og det er også en af de vigtigste emner med hensyn til samarbejdet. Vi åbner på alle. Naleraq har været med de her paroler om frit fiskeri og blandingsbaner og så videre, så videre. Der har I vel også lagt jer meget langt for eksempel et samarbejde med IA og Demokraterne? Det ved jeg ikke, men altså, jeg ved i hvert fald, at jeg kan se, altså, når vi taler om mineralefterforskning, så er der godt 80 tilladelser. Altså, vi taler om en her, så jeg er helt sikker på, at 99% af tilfældene, der kan vi være enige om det. Så lad os kigge på det, vi kan være enige om. Der er jo, du ved lige så meget som mig, og de andre ved det. Altså, der er jo meget retorik i det her. Og hvis det er sådan, du gik ned i vores partigange i en hverdag, selv under valgkamp, så vil du se, hvordan der foregår en masse snak og hyggesnak og men spille I kan dam meget og vel blive tunge på vægtskålen ved det her valg. Hvilken side hælder I til? Vi er fuldstændig åbne. Det har vi sagt lige fra starten af. Vi er fuldstændig åbne. Altså det, der er nærmest vores partiprogram og vores... og det, men hvis vi nu tager fiskeriet, hvor IA er meget på den bæredygtige side, og vi skal holde os inden for den biologiske rådgivning, og I nærmest står og siger, at der skal bare være fri fiskeri til alle, så er det vel svært at se et samarbejde? Jeg ved ikke, altså jeg hælder meget til den model, som både Alaska og Canada har gjort her de sidste mange år. Specielt Alaska har gjort det i virkelig mange år. Det er, at biologerne er begyndt at samarbejde med både fiskerne og fangerne. Og det resultat er kommet meget, meget godt igennem. Og der var der en norsk videnskabsmagasin, der skrev om det her men i helt foråret. ærligt, realistisk, så... En ting skal vi lige huske på, det er, at vores farvand, altså bare Upernavik-distrikt, er lige så stor som Storbritannien i det hele. Om frit fiskeri mod... hvor mange fiskere? Der er 400 fiskere oppe i Upernavik-distrikt. Så det mener du ikke er et problem? Kunne du leve med et frit fiskeri? Ikke et frit fiskeri. For det kan godt være, at det ville være rigtig, rigtig rart, at vi kunne fiske frit, og vi kunne tage på fangst, uden at skulle tænke på forskellige kvoter. Det ville da have været fedt for os alle sammen. Men vi skal jo også kunne sælge de fisk. Vi skal også kunne sælge de fisk ud af landet. Og det er det, der er kernen i det her. Jeg ved godt, at vores hav er kæmpestort. Jeg har sejlet i jolle langs kysten fra Asiat op til Upernavik til alle byer og bygder og snakket med fiskere og fangere, og netop kunne høre, hvor meget de ved om vores ressourcer. Ja, vores biologer skal samarbejde meget bedre med vores fiskere og fangere.
Ja, vi skal være sikre på, at vi får undersøgt flere områder af vores havområder. Ja, vi skal være bedre til at forædle fisken, men vi kan ikke give frie kvoter, så kan vi jo ikke sælge fisken. Og hvis det er det, der skal til at hive Naleraq ind i et regeringssamarbejde, der kan give jer magten. Det er derfor, jeg sender det her papir til alle partilederne og siger, lad os snakke om det, vi kan mødes om først. Vi har jo ikke gjort det på den modsatte måde, som Siumut startede med sidste gang. Der var det jo meget tydeligt, at de på forhånd havde besluttet sig for, hvem de ville samarbejde med. Det har de sikkert også gjort den her gang. Men lad os nu se, hvad vi kan mødes om først, og så tage den derfra. Også store, Kim Kielsen, har I besluttet jer? Ved du hvad, de der tomme beskyldninger, jeg gider ikke engang diskutere dem på den måde der, fordi her, vi er klar, vi har hele tiden sagt, vi er ude med hænderne, vi er åbne for samarbejde med alle. Og den holder vi fast i, den linje. Og igen, med hensyn til fiskeri og det hele. Hvem foretrækker I at lave en koalition sammen med? Vi har ikke nogen foretrække. Vi har sagt, at vi er åbne over for alle. Og igen, hvad hun har fået af papir, hvad den tidligere har gjort sådan. Vi kan jo gå ind i forrige valgperiode. Allerede under valgkampen blev der sagt, at man ikke vil samarbejde med Siumut. Hvor er hænderne henne så? Der synes jeg igen, vi skal lade være med at blive ved med at gå i de der spor hele tiden. Lad os nu få det samarbejde i gang, for det er befolkningen. Jeg skal ikke lave politik for mig selv. Jeg skal lave politik for vores samfund. Ikke for i morgen, heller ikke for i overmorgen, men for fremtiden. Og der igen, der går nogle bæredygtighedsprincipper ind, vi skal være med ind og løfte. Men igen, der er også noget, der hedder sund fornuft i Grønland. Vores havområde, verdens største ø, verdens mindste fiskerflåde, verdens mindste kvote. Nu snakker vi lige samarbejde. IA. Ja, lad os nu blive enige om, at vi snakker om de ting, hvor vi kan mødes først. Og den ting, vi vil kræve i koalitionsforhandlingerne, som starter i morgen aften eller i overmorgen, det er, at der skal være reel vilje til at føre god regeringsførelse. Der skal være reel vilje til at tage et opgør med misbrug af landskassen. Der skal være reel vilje til at lave finanslov, som rent faktisk holder. Hvem læner du dig op af i et foretrukket samarbejde, hvis I får magten? Vi har sagt hele tiden, at vi er åbne over for samarbejde med alle. Vi synes, det er vigtigt, at vi får samlet landet nu reelt, at vi får sat os ned med et nyt hold og ser på, at vi får trukket en meget stor og fed streg i sandet i forhold til misbrug af landskassens midler, i forhold til dårlig regeringsførelse og dårlig budgetlægning. Nu må det være nok. Vi er her alle sammen for at tjene folket. Vi er her for at tjene Grønland. Vi bliver nødt til at kunne finde ud af at føre og regere det her land ordentligt. Knud Christiansen, som vi kan høre her, er der stadigvæk mange knaster i forholdet mellem IA og Siumut. Hvem læner du dig primært op af? Altså, vi har sagt, vi er åbnet for alle partier. Vi kan samarbejde med det mæle. Men med jeres fiskeripolitik, boligpolitik, der ligger I vel også mere op af et samarbejde med Siumut? Altså, vi har sagt, det hænger helt sammen. Alt sammen, det skal være siges som et sammenhæng. Netop omkring fiskeriet, der har vi sagt, at vi skal give flere midler til Bingopteleripik. Netop for at vi fremadrettet kan komme til at udnytte de uudnyttede en folkeafstemning om uran for at komme med i et regeringssamarbejde med dem? Uran? Nej, vi fastholder. Vi skal ikke tilbagerulle. Også hvis I bliver inviteret ind til et regeringssamarbejde, og det er det kompromis, I må tage? Nej, vi skal ikke tilbagerulle. Demokraterne, kan I ikke vælge lidt tid her? Nej, desværre altså. Og tak for mailen med forhandlingsoplægget. Vi glæder os til at udfylde debatten. Men lige nu, der er landets økonomi vores største udfordring. Jeg tror ikke, den største udfordring er, hvem der kommer til at samarbejde, indgå i en koalition. Det er dem, der kommer til at drive landet ud af det økonomiske helvede, vi lige nu er i, desværre. Undskyld sproget, men altså realiteterne er, vi er ude i en dyb krise. 300 millioner i underskud, 5.000 kroner per borger. Lad os vælge et ansvarligt, når der kan søges den her gang. Det er vel også en afvisning af Siumut? Nej, overhovedet ikke. Altså, vi er jo velvidende om, at Siumut også er i gang med at have en generationsskifte, ligesom alle andre partier har. Vi har alle sammen nye formænd. Kim Kielsen, det er vel meget nemt at sige, at man gerne vil samarbejde, så længe de andre bare gør, som man siger, de skal. Der er forskel på formænd og det hele. Jeg har strakt hænderne ud og sagt, det er samarbejde. Og hvis du kender mig som enkeltperson, så er det den holdning, du skal hælde til. På det her, der vil jeg gerne samarbejde. Kan du nævne 2 punkter, hvor du kunne gå på kompromis? Inden for fiskeri, hvor de også har nævnt bæredygtighed og biologernes mere indblanding, hvor vi så kan hæve kvoterne og det hele. Der er ingen problem. Boligproblematikken,
de sociale problemer, vi skal løse, uddannelsesproblematikken og alle mulige andre reformer, vi skal have i gang i, fordi det er nu, vi skal gøre det. Vi skal sørge for, at vi kan få flere arbejdspladser. Vi skal sørge for, at vi kan forædle vores fisk. Vi skal sørge for, at vi kan hive mere op af vandet. Det er vores pligt, fordi vi skal have gang i det hjul. Og som andre også har nævnt, vandprojekter og udnyttelse af vandkraft. Kunne I nævne 2 steder, hvor I kunne gå på kompromis? Vi har nævnt meget, meget klart, at vi er klar til at forhandle om en stabil fiskeripolitik. Vi skal gøre den fiskerilov færdig, og der er vi klar til at gå de andre partier i møde, så vi får skabt tryghed for den enkelte fisker, for arbejderen på land, for erhvervet som helhed. Det er vi nødt til at gøre. Og så vil vi også gerne gå på kompromis med vores boligreform, sådan så vi går ind og kigger på, hvordan vi sikkert og bedst får skabt noget tryghed for de mennesker, der gerne vil gå ud og købe deres boliger. Men det lyder stadigvæk som om... Lad os snakke om en løsning omkring rentefradraget. Ja, lad os snakke om en skattereform. Det vi skal gøre, det er at sikre, at flest muligt her i landet selv kan købe deres bolig, selv kan have deres egen lejebolig. Det er det, vi skal snakke om, og ikke hvor mange procenter det ene og det andet. Lad os nu gå ind og være kompromisvillige, sådan så vi netop får skabt nogle trygge rammer i det, der er kernen i enhver families liv, nemlig at have en bolig, hvor man føler sig hjemme, og man ikke er bange for at blive smidt ud. Per Rosing? Ja. Altså, i en forhandlingssituation er det jo et spørgsmål om udspil, ikke? Altså, hver parti vil have et udspil, og vi har en liste på 2 sider nu, og jeg kan i hvert fald høre på de taler, der har været mellem partierne, at langt de største del af de punkter der kan vi hurtigt blive enige om, fordi altså, landet står i en, at det er ikke noget, der er foregået fra det ene år til det andet, eller fra den ene dag til den anden dag. Det er noget, der er foregået over en længere periode. Den globale recession startede for 6 år siden, det har vi så hørt. Det ved vi godt. Altså, vi ved godt, hvor det her det bare hen. Så det, vi skal tage om, det er landets problemer. Vi skal få løst en masse ting her og nu, og det skal ikke bare være en diskussion på vores uenigheder. Det bliver sidste ord fra i aften. Tak fordi I kom. Held og lykke i morgen. Nu er valget dit. Brug det. Jeg håber, at vores valgdækning har gjort dig lidt klogere på, hvem du synes skal have dit kryds. Tak for nu.